Jamen, jeg betaler også helt for mit private tøj. Altså, jeg kan bekræfte, at min partisekretær har sagt, at Venstre er et professionelt parti, som med den formand, som er mig, har organiseret, at jeg er blevet ekviperet i nogle bestemte situationer. Det har Venstre forvaltet, og i det omfang, at det tøj, det er udtaget til mit private efterfølgende brug, så er det en omkostning, jeg afholdt selv.